Hej, jeg hedder Lise. Jeg er arkivar på Fredensborg Arkiverne. Hos os kan du lære en hel masse om historie, både lokal historie og om historie generelt. Så hvis du har et emne i skolen, så er vi det oplagte sted at tage på udflugt. Hos os kan du lære noget om din skoles historie for eksempel, eller den gade du bor i. Vi kan vise dig ting, du ikke kan lære i bøgerne. Vi har en rigtig stor billedsamling, hvor du kan se, hvordan der så ud i Fredensborg for 100 år siden. Vi har også en hel masse kontakter til folk i området, der ved en masse om lokal historie. Så du kunne for eksempel komme på byvandring med dem, eller få et foredrag af dem. Du kunne også besøge Lokalhistorisk Museum i Auderød, der har ting fra lokalområdet og en skolestue til at undervise dig i. Hvis du er interesseret i lokal historie, så kom ned på arkivet. Vi ved en hel masse om, hvad der er sket før i tiden. Og du er meget velkommen til at kigge forbi.